Jamen, jeg valgte at blive elektriker, fordi at, jeg vil gerne bruge noget fagligt. Altså, jeg har ikke lyst til at sidde på et kontor og taste i en computer. Jeg har lyst til at komme ud i den friske luft og lave noget med mine hænder og få noget udfordring. Prøve noget nyt hver dag, fordi du har så mange muligheder for at være elektriker. Jamen, det er da fantastisk at være med i finalen i Skills. Altså, det var noget, jeg blev overrasket over. Jeg havde ikke lige regnet med, at jeg skulle vinde i Skive. Så det sætter jeg meget pris på, og jeg tager det som en udfordring og en oplevelse for livet. Altså, der er 5 i Danmark, der får lov til at prøve det her, så det er virkelig noget, jeg ser op til. Altså, det er en oplevelse og ikke en konkurrence, som jeg skal vinde. Altså, det er en oplevelse, jeg vil huske og sætte pris på. Sådan ser jeg mig ikke mig selv. Altså, jeg er en elektriker, jeg er en lærling, der er ved at uddanne mig til elektriker, som alle andre. Så jeg har bare lige været heldig og vundet regionsmesterskaber og skal til Skills. Så, men de har det fint nok med. Altså, der er meget reklame i det, men altså, sådan er det jo. Jamen for os ved Jysk Elteknik, der betyder det enormt meget, at vi har en dygtig lærling, som der har formået at vinde regionsmesterskabet. Hos Jysk Elteknik, der havde vi faktisk 2 lærlinge, som deltog i regionsmesterskabet. Så det er jo rigtig flot, at vi sådan set har haft 2, og så vi var så heldige, at der var 1, der gik videre til Danmarksmesterskabet. Vi vælger at bakke op om Mathias deltagelse i Danmarksmesterskabet, fordi vi gerne vil vise over for andre lærlinge, at Jysk Elteknik er et rigtig godt sted at være i lærer, og man får nogle gode kollegaer, og at man får den følelse, at man bliver støttet hele vejen igennem sit læringsforløb. Ikke bare fordi man er med til at give i Skills, men også fordi at det er et dejligt sted at være. Der er jo brug for Skills for, at vi skal have nogle flere unge elever igennem uddannelsessystemet. Vi er en lille flæk oppe i Vestjylland, hvor der ikke er så mange elektrikere, der hænger på træerne. Så det, at vi kan få nogle flere igennem systemet, og at vi kan komme ud og fange dem bagefter, det hjælper jo virksomhederne, om man så er i Vestjylland eller man er på Sjælland. Der er stor mangel på elektrikere lige i tiden. Så det, at Skills det ligesom bliver promoveret, hvor at uddannelserne de kommer til sin ret, det synes jeg virkelig er fedt.